der er mange, der siger, at øjnene er sjælens spejl. Nu skal du møde en utrolig kvinde. Jeg tror, at stemmen er sjælens spejl. En utrolig kvinde, der har levet et utroligt liv. Og det man har jo også fundet ud af, at forskellige kunstarter, hvis du er i sorg. Præstedatter, skuespiller, revy- og kogebogsforfatter, underviser, stolt alenemor og ikke mindst grevinde. Du kan male, du kan komponere, du kan skrive, men du kan ikke synge, fordi det snører sig sammen. Stemmen fortæller så meget. Jeg synes, stemmen er sjælens spejl. Hun har været kontroversiel i en brydningstid og folkeligt koryfæ i både ind- og udland. På sin rejse har hun set det meste og oplevet mere end mange. Og fundet en visdom, som hun gerne deler ud af. Derfor er vi taget til Amager for at sige tak til Ulla Jessen. Ulla er født i 1946 og opvokset i den dengang lille fiskerlandsby Bisserup, hvor min far havde 3 kirker. Holsteinborg Slotskirke og så Hyllested og Venslev. Men det var skønt. Vi boede jo i den præstegård der, og både min mor og min far kom fra København. Det vil sige, de kom ikke fra landet. Og de var heller ikke indremissionske. Og jeg kan da huske, at jeg fortalte til min far, at jeg havde tænkt på, at jeg ville være skuespiller. Så sagde han, det var da en dejlig idé, det var en god idé. Det er ligesom præster. Skuespillere forkynder jo også kærlighed. Men jeg kan huske, at jeg skrev jo mine egne skuespil, for jeg var helt lille. Og jeg spillede selv alle rollerne, og i min mors gardin, og jeg troede i virkeligheden, jeg var en elverpige. Ulla vokser op gennem 50'erne og 60'erne langt ude på landet. Men teaterdrømmen slipper ikke. Og for at vi rigtig kan komme i gang med historien, så lad os spole tiden lidt frem. Året er 1969. Det er en tid, hvor alt kan lade sig gøre, og verden dirrer af spænding. Mennesket betræder ukendt land, og så er der musikken. Ja, så tog jeg til København og kom vitterligt ind med 4-toget og gik over for rødt. Der var ikke engang gadebelysning i Bisserup, så det var jeg jo ikke vant til. Nå. Og så kom jeg på Gladsaxe Teater, hvor vi var 3 elever, som fik undervisning, og samtidig var vi også i praktik, kan man sige, forstået på den måde, at vi gik i lys. Vi hjalp til på kontoret, vi hjalp til med scenografien, vi hjalp til, så vi lærte teateret at kende i alle dets funktioner op til en forestilling, og var både til os på scenen og i småroller og så videre. Men Ulla skal ikke stå på scenen mange gange, før hun får en mulighed, der kommer til at definere resten af hendes liv og karriere. Og det hele starter med en audition i den fynske revy Rottefælden. Jeg tror, det har været måske noget med, at nogle af dem, der var på teatret, også skulle derned, eller havde været der og sagde, det kunne da være sjovt for dig at prøve det. Og så var jeg til prøve hos Heis Westman, som var leder af Rottefælden. Og så skulle jeg synge en lille sang, og så skulle jeg sige nogle replikker, eller for den lille monolog, jeg havde forberedt. Så sagde han, det var sjovt, det var jo altså også i 69, så siger han, ja, så vil du, hvis du så vil være venlig og trække op i kjolen, så jeg kan se dine ben, så trækker jeg op i kjolen, så siger han, ja, det er nydeligt, du er engageret. Det er sjovt. Det tænkte jeg jo ikke over. Han ville gerne se, hvor jeg havde pæne ben. Det synes han så, jeg havde. Nå, jeg ved ikke, om det var det, der var udslagsgivende, men altså, det var ikke gået i dag, jo. Det var jo den gang, der i 70'erne, der kom også. Der lå alle damerne jo, de unge piger, de lå tropløse på stranden. Det gør der jo ingen, der gør mere. Nej, det var en anden tid, som man siger. Og ikke nok med, at der sker landvindinger inden for teknologi og kunst. Politisk bliver der også afsøgt nye veje. December 1969.
Danmark frigiver billedpornografien som det første land i verden. Det danske frisind har endnu engang sprængt rammerne for, hvad der kan lade sig gøre. Men udover at være et kontroversielt emne, er det også en knaldgod forretning. Og en af de knaldgode forretninger er de danske sengekantsfilm. Og ja, dem var Ulla også med i. Jeg tror, det var fordi, jeg var statist i nogle film. Ja, jeg tror, den hed Tagstenen. Poul Bundgaard. Nå, hvis du så er statist, så ser de dig og så videre. Hvis du så fotograferer godt, eller de synes og så videre, så kommer man med. Men igen der, jeg tror, var de ikke uskyldige? Det spørgsmål fortjener et svar. Især på vegne af dem, der aldrig har hørt om de danske sengekantsfilm. Eller dem, der bare skulle have glemt dem. De danske sengekantsfilm er en samling på i alt 8 film. Genremæssigt vil man nok kalde dem erotiske lystspil. Alle med indlevende titler som Tandlæge på sengekanten, Rektor på sengekanten, Hopla på sengekanten og... ja, du forstår ideen. Fortællingerne drejer sig ofte om en mand, der ender i de mest bizarre situationer, hvor barmfarver kvinder glædeligt taber tøjet og forfører ham. Alt imens kendte skuespillere som Karl Stegger, Poul Bundgaard og Axel Strøby får en lettere komisk historie til at binde de erotiske indslag sammen. Så uskyldige, det kan man vel godt kalde dem. Jeg var aldrig den yndige unge pige. Så havde jeg jo små roller, og var altid den lidt klodsede og uheldige. Det er en god idé, når du er så ung, at du ikke går hen og bliver den yndige unge pige, men finde karaktererne, spil de lidt uheldige, dem der er lige, det man i dag kalder har lidt kant, men altså også måske decideret grimme og ikke gør sig for smuk eller så videre. Altså, jeg var den sjove, men havde jo ikke hovedrollerne, og fik ikke prinsen på den hvide hest, eller det hvide lagen, altså. Men der havde jeg måske 2-3 dage eller noget, så var det videre til det næste. Der var nogle, der hed noget med stjernetegn, men det var vist hardcore porno, mener jeg. Det var jeg så ikke med i, nej. Jeg tror ikke, jeg blev spurgt, fordi jeg var jo sikkert for kedelig. Men det igen, og det bliver sagt hele tiden, de der film skal jo ses i den tid, de er indspillet i. Altså, det er jo ren underholdning. Og der er ikke noget budskab, altså. Det var jo i 70'erne. Der var jo et helt andet frisind. Som sagt, hvad vi jo snakker om før. Pigerne, de unge piger, lå topløse på stranden, ikke? Der var en frihed, p-pillen kom, og man eksperimenterede, og der var kollektiver og ditten og datten. Vi er så småt på vej ind i 70'erne, og der er fuld damp på kvindekampen. I årene inden er de 6 film om soldaterkammeraterne med velkendte skuespillere som Paul Hagen, Jeppe Langberg, Preben Kaas og Dirch Passer blevet store publikumssucceser. Derfor virker det kun naturligt at lave en pendant med nogle gæve damer. Det bliver til i alt 3 film. Piger i trøjen 2 og Piger til søs. Igennem alle filmene følger vi soldaterveninderne, Vibsen, Martinsen og Gammelgaard. Spillet af henholdsvis Helle Merete Sørensen, Birte Tove og ja, hende den sidste med den sjove sydsjællandske accent, det er Ulla. De der Piger i trøjen, de bliver jo vist endnu. Men der var jeg også en magter, den der, ja. Men der var jo også alle med. Altså, det var jo, hvad det kunne gribe og gå, ikke? Men det var jo sjovt at se, og vi havde det jo pragtfuldt. Det var jo nogle dejlige år. De var også hårde, forstået på den måde, at vi jo var soldater. Jeg er skudt med skarp. Fordi vi skulle også wire os ned der, og vi skulle igennem mudderhuller. Jeg har været soldat i 3 år. Her pauser vi lige båndet og skruer tiden en lille smule tilbage. For intet liv bliver levet uden kærlighed. Jeg gik jo på Næsby Gymnasium, og dengang jeg gik i gymnasiet, var der ikke piger på Herlufsholm Kostskole. Men jeg meldte mig ind i en eller anden politisk forening, og så efter en uge, så blev jeg formand, og fint nok. Så jeg måtte jo komme og gå på Herlufsholm, som jeg ville, fordi vi havde politiske møder. Jeg havde mange politiske møder på Herlufsholm. Altså, det var uskyldigt. Men der var jeg jo med til alle ballerne, og alle mine venner,
kom jo fra, mange af dem kom jo fra godsen og så videre. Så jeg mødte min mand gennem nogle fælles bekendte. Men den mand, Ulla er faldet for, er ikke hvem som helst. Han er greve, og hans navn er... Ditlev Knud Winterfeldt. Hvad hedder det? På Rosendal i Faxe. Altså, kærlighed ved første blik, jamen altså. Men der er mange, der siger, at øjnene er sjælens spejl. Jeg tror, at stemmen er sjælens spejl. Fordi man har jo også fundet ud af, at af forskellige kunstarter, hvis du er i sorg og meget ulykkelig, du kan male, du kan komponere, du kan skrive, men du kan ikke synge. Fordi det snører sig sammen. Stemmen fortæller så meget. Jeg synes, stemmen er sjælens spejl. Ja, jeg kan godt forelske mig i en stemme. Det er jo noget vrøvl af mig, hvis jeg ville sidde og sige, det var stemmen. Jeg lukkede øjnene og sagde, dejlig stemme, ham vil jeg have. Nej, sådan er det jo. Det hele, det hænger sammen, ikke? Ja, så bliver vi gift. 79, ja. Men så kommer der nogle jordlove, som gjorde, at dem, der havde gods, altså jord, store gårde, de skulle betale så meget i afgift og skatter og så videre, så det var over 100. Det var helt vildt. Så alle blev udlandsdanskere, og det blev jeg så også. Og flyttede først til Bruxelles et halvt år, så var vi i Spanien, og så flyttede vi til London. Men jeg pendlede frem og tilbage og boede på hotel, og så lejede et sommerhus, eller forskellige ting, fordi jeg måtte jo ikke... Som udlandsdansker måtte du jo ikke være i Danmark mere end... Altså 3 måneder, jeg kan ikke huske det så mange år siden, men så var jeg og lavede det der stykke på det der, og så ud igen hjem, og så hjem til London, og så tilbage igen, og og var hjemme i jagtsæsonen, hvor der var... Altså jeg skød ikke selv, så det var lidt sporadisk, hvad det var. Men altså, det var frem og tilbage, og derovre, så dernede, så der, og bo forskellige steder. Gud, hvor er jeg henne? Så, ja, det var ikke holdbart. Nogle gange kan de små bump på livets vej få os ud af kurs. Blot for at vi finder en ny rute. Det sker også for Ulla og greven. Kærligheden brister. Men det gør Ullas karriere tværtimod ikke. Jeg var i vælten dengang, jeg lavede mange ting. Så jeg var ikke vild med at bo i udlandet. Men min mand, eksmand, var vanvittig sød ved mig. Også da jeg skulle hjem og så videre, og skulle tilbage på arbejdsmarkedet, han var enestående. Kun gode ord at sige. Men så fik jeg hurtigt arbejde igen. Så det er også at klippe på videre. Der går ikke lang tid fra Pigerne i trøjen er blevet en dundrende kassesucces, før Ulla igen toner frem på skærmen i bedste sendetid. Denne gang i en tv-krimi på i alt 17 afsnit med prominente navne som blandt andre Leif Panduro, Johannes Møllehave og Poul Ørum som episodeforfattere. Derudover er de 2 hovedroller besat af Jens Okking og Henning Mouritsen, der begge er hotte navne på det her tidspunkt. Serien hedder En by i provinsen, og den bliver sendt igen og igen og igen og igen og igen. Jeg var med i de fleste afsnit, men ikke dem alle sammen. Der spillede jeg Lisbeth Fransen, som var socialrådgiver og kæreste med Henning Mouritsen. Det var jo ikke en munter. Altså, jo, det var ikke tragisk, det var jo ikke på den måde. Men det var så godt skruet sammen. Der var så mange gode skuespillere med. Og Ben Christensen var en forrygende instruktør, manuskripterne var gode. Og altså, det var så godt skruet sammen. Og så er det verdens bedste kendingsmelodi, som Fuzzy har lavet. Da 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 da. Det er verdens bedste. Den holder endnu. Det var jo krimiserie, men ikke på den måde. Men du kommer også ind på livet af sådan et samfund, en provinsby, med deres træer og hvad der sker, hvor der er menneskelige portrætter og så videre. Jeg synes, det var rigtig, rigtig, rigtig godt skudt sammen. Og det var virkelig en glæde at være med. Der er fart på Ullas karriere i slutningen af 70'erne. Det sidste afsnit af En by i provinsen er knap nok rullet over skærmen, før hun får et tilbud, der er for godt til at sige nej til.
Hun skal være konferencier ved et stort anlagt underholdningsprogram, der skal styrke båndet mellem danskerne og vores broderfolk. Det er dem over på den anden side af sundet. Også imellem og også imellem på svensk. Og det var udendørs i 2 år. Og hver fredag om sommeren. Og direkte. Det var sang og musik og sketches og sådan noget. Det var Danmarks Radio, og jeg tror, det var Sveriges Radio, der var i gang med det, men Otto Leisner var også inde over det. Det var, hvorfor skal vi sætte undertekster på, når det er vores nabo, Sverige? Vi forstår jo godt hinanden, hvis vi bare åbner munden og artikulerer lidt. Så der var ikke undertekster på. Så det var jo danske kunstnere og svenske kunstnere, og det skiftede ud hver fredag. Der må du også igen improvisere og gøre ved. For eksempel var der en gang, jeg skiftede jo tøj hele tiden, så havde jeg sådan en meget fin, hvid chiffon silkekjole på med blomster på. En svensk komponist, der hedder Jules Sylvain, det lyder meget fransk, men han var svensker. Så varför försöker en enkel lille stille fløjt, chancen kommer aldrig tilbage. Og så dem sang jeg så på dansk, de der sådan. Det var dejligt på et brig. Jeg gik rundt blandt publikum, og solen gik ned, og det var skønt. Da jeg så kom ud af klædt til den kjole, så sad der en mand med en stor schæfer på den, da jeg skulle ind. Og jeg turde ikke gå forbi. Jeg hørte jo det introen, da der var kommet. Så prøvede jeg igen sådan. Så hørte jeg så introen en gang til. Så nu er der ikke noget at gøre, jeg er nødt til det. Så løb jeg, så bed den fast i min kjole. Sådan så halvdelen røg af. Så jeg krabbede rundt sådan med fordelen. Sådan man ikke kunne se min bagdel. Og nogen begyndte at grine, dem der kunne se det. Og så det var vidunderligt. Vidunderligt. Det er nok ikke alle, der ville se det vidunderlige i at ligge med en itureven kjole på en direkte tv-transmission. Men Ulla har det med at se tingene fra den lysere side. Og særligt en egenskab har været en tro følgesvend gennem hele livet. Selvironi er jo en gave fra oven. Jamen altså, nogle gange, det er virkelig rigtigt, nogle gange, og jeg synes, det er så synd for mig. Så går jeg ud på badeværelset og kigger mig selv i spejlet, så kan jeg ikke lade være med at grine. Jeg ser så dum ud. Og det er jo nogen, der synes, at det... Hvorfor sagde hun det? Det er jo selvironi, ikke? Men der er jo også nogen, der... nogle af de sidste gange, jeg har lavet revyer, eller været ude og optræde, så kommer de over, og mærkeligt nok, så stikker de hovedet helt ind i ens ansigt. Og siger, jeg så dig i fjernsynet i fredags. Ja, det der... Ja, en by på Helsen. Ja. Og så stivner smilet. Og så trækker han sig tilbage og siger, ja, vi bliver jo alle sammen ældre. Jeg elsker det. Det er så sjovt. De vil jo ikke sige til deres moster. Fordi de sidder derhjemme og ser i fjernsynet. Og siger, gud, hun er da blevet fed. Nu er jeg så hende der i billedet, hun er da blevet... Eller hvad det nu siger. Hun er godt nok, ja. Hun har taget på, ja, hun var ellers pænt dengang, ja. Nå. Sådan nogle anekdoter, jeg elsker dem, de er så sjove. Og igen, så sørger de jo for, at man, ja, ro på. Du går nok, men så, ja. Altså, og det man ikke dør af, bliver man jo stærkere af. Ironien, humoren og de skæve karakterer har fulgt Ulla lige fra start. På film, på tv og på scenen. Men især ét sted har de kunne få lov til at blomstre. Og det er i revyen. Jeg var mange år i Rottefælden. Og så var det senere hen, så var det så revyarketten i Herning og Mendstrup. Og der var jo simpelthen ikke en flække, hvor der ikke var en eller anden revy. Jeg har lavet så mange krogrevyer rundt omkring på forskellige kroer og så videre. Men sideløbende med det har jeg også lavet revy i Skagen i 10 år. Ja, de der kedelige figurer, så har jeg en figur, jeg kalder Rigmor. Og det er sådan en med hårnetter, det hele køler her på, og knæstrømper med huller i, og sådan meget kremblingjort, frygteligt, ikke særligt. Og
en uldtrøje, der har været forvasket i vaskemaskinen. Bare ingen makeup på. Nå. Så var der en af mine venner, der havde en forening et eller andet sted på Sjælland, men var blevet forhindret, om jeg kunne tage det job. Ja, jeg fik adressen kørt derud. Til jeg anede ikke, hvad det var. Nå, det var så, viste sig, at det var en husmorforening. Nå, så tænkte jeg starter med rimor, fordi den er så sjov. Og hendes startreplik, det er, jeg er træt af at være et sexsymbol. Så plejer folk at skrige og grine, ikke, fordi jeg ser sådan ud. Så kommer jeg ind til alle de der damer, der alle sammen ser sådan ud. Så jeg starter og siger, jeg er træt af at være et sexsymbol. Der var ingen, der grinede. Så kom det tørt fra en dame derovre, hvor er hun indbilsk. Der må du også se at komme igennem det, ikke? Mange har jeg set, som har været så succesfulde og brede på en storm, får jo også depression, når det pludselig ikke går så godt mere. Det behøver ikke at være, fordi de ikke er så gode mere. Tiden ændrer sig. Nu kommer der nye boller på suppen. Nu kommer der nye tendenser. De er lige så gode for det. Men pludselig er der ikke plads til dem på den måde mere. Også mange har det måske svært med at pludselig at gå fra hovedrolle til at spille sådan en lille rolle. Det er jeg heller ikke bange for. Jeg synes, det er sjovt. Det er skønt. Jeg elsker arbejde. Hvis ikke du er vild med at stå derinde, så skal du gå hjem. Hvis ikke man brænder for det, hvis ikke man synes, det er vidunderligt, altså, så skal man jo ikke gøre det. Hvis du vil være stjerne hele tiden, så kan det jo ikke holde. Men som en af mine bekendte engang sagde, altså, når den stjerne dør, kan det gå op til 1000 år, før nogen opdager det. Med et rigt liv levet, er der opture såvel som nedture. Lykken kan være flygtig, og fortrydelse er en naturlig del af det at være menneske. I en stille stund kan vi alle fantasere om, hvordan livet havde set ud, hvis vi var gået til venstre i stedet for til højre. Men fortryder Ulla? Ja, der var en gang, mange år siden, jeg tror, det var lige før Lisbeth Dahl kom til Cirkusrevyen. Der havde jeg sagt ja til at være med i en lille bitte revy på Vestkysten. Der kunne ikke sidde ret mange mennesker. Jeg havde ikke fået nogen kontrakt eller noget, men det er et ord af et ord. Og så ringer de fra Cirkusrevyen, om jeg ville være med. Og så siger de, desværre, jeg har lovet mig ud til nogle andre. Og det var sådan en lille bitte revy. Og Cirkusrevyen er jo ens livs drøm. Nå. Men jeg holder ord, altså. Og kan godt lide at se mig selv i spejlet. Og mange årsager. Nej, men... Men jeg sagde så, tusind tak, fordi I tænkte på mig, men jeg har lovet dem og dem. Så går der en uge, så går de konkurs og forsvinder, og jeg fik hverken kontrakt eller revy eller noget. Så den sommer sad jeg helt og lavede ingenting, og kunne have været derude, ikke? Men set bagefter, der fortrød jeg lige i øjeblikket, så nu kunne jeg stå derude en hver skuespiller, der laver revy-strøm om at stå der. Ej, nå. Men jeg kan ikke lide at være dum svin, altså. Og når du har sagt ja, så har du sagt ja. Og så kommer der noget andet, altså. Det er svært at vide, hvad der sker, selv når man er i min høje alder. Jeg ved jo ikke, hvad der sker til næste år, men jeg er spændt på det. Altså. Så møder du nogen, det sætter noget i gang. Eller så sker der det, eller altså... Pludselig bliver jeg inspireret til at gøre noget helt femt, eller skrive en madopskrift eller et eller andet. Altså, det er sjovt, ikke? Altså, hvis man altid går efter gulerøden den lige vej, og man aldrig falder i grøften, så ved man ikke, hvad der er blomster dernede. Som skuespiller er man vant til at arbejde med sig selv. Hvordan man går, hvordan man står, hvordan man taler, og hvordan man ser ud. Men Ulla har også fundet en stor arbejdsglæde i at fokusere på noget andet end sig selv. Og det er blandt andet ved at give noget videre til den næste generation. Jeg har undervist, og jeg har instrueret, og jeg har været på tilknyttet Eventyrteatret i næsten 30 år. Det er så vigtigt, at vi har de steder, hvor børn og unge kan gå hen og udfolde sig kreativt, fordi der bliver stillet krav til dem. De kan ikke bare komme og læse op for teksten. Nej, de skal øve sig hjemmefra. De skal lave deres stemmeøvelser, hvad de færreste gør, men
De skal indgå i et fællesskab, hvor ingen er bedre end den anden, og fordi når man er ensemble, så trækker man på samme hammel. Så får de nogle redskaber, og de render ikke på gaden. Og de skal ikke blive skuespillere alle sammen. Nogle bliver der, nogle gør ikke, og så videre. Og man lærer at lytte til hinanden. For mange år siden tilbage fra Taastrup Ungdomsskole. Det var som en, som ikke havde det så godt derhjemme, og var kommet lidt i uføre og så videre. Men ham møder jeg på gaden mange år senere. Og så sagde han så, han havde lidt blanke øjne, så siger han, jeg vil bare lige sige dig tak for alt det, du gjorde på ungdomsskolen, fordi havde jeg ikke haft dig i ungdomsskolen, så var jeg endt i fængsel. Det er modigt at sige, så mange år efter. Ikke se for langt tilbage eller frem. Leve, mens man lever. Være noget for nogen. Sådan skrev revyforfatteren P.H. engang. Og poetisk som det lyder, beskriver det faktisk Ullas liv meget præcist. Præstens datter, der langt ude på landet, som drømte om at være en elverpige, blev til en vis og livsklog kvinde, der har levet, elsket og erfaret, at kan man le af sig selv, vil verden også le med en. Og husk at dele ud af, hvad du har lært. For det at give til andre, er at give til sig selv. Og så lige en allersidste ting. Lad være med at frygte problemerne. Lad være med at frygte fiaskoerne. Brug dem. Og med de ord vil vi gerne sige tak til Ulla Jessen. Programmet var tilrettelagt, klippet og musikken komponeret af mig. Jeg hedder Daniel Mornstrup. Og i redaktionen sad Michael Slipsager. Tak fordi du lyttede med.